handler om Torleif, og dengang han havde fødselsdag. Så nu skal I bare høre. Torleif havde snart fødselsdag. Og der var ikke særlig lang tid til Torleif havde fødselsdag. Faktisk så var der kun 3 dage til Torleif havde fødselsdag. Og han glædede sig helt vildt. Og nogle gange så er det jo sådan, at man kan tegne sine negle alle mulige farver. Og så for hver dag der går, så kan man fjerne farven på neglene. Fordi så ved man, hvor mange dage der er tilbage. Ikke også, Mathilde? Ja. Men Torleif, han havde kun 3 dage tilbage. Ikke også? Er der 3 Mathilde? Er der 3? Ja, der er 3 Mathilde herinde. Nej, 2. Nå, det var 3 dage tilbage til hende, og han var helt vild. Han glædede sig helt vildt. Han kunne vist slet ikke, hvor han skulle stå og hvor han skulle gå. Og han spurgte hans mor hele tiden, mor, har du nu husket, at jeg har fødselsdag, og jeg skal have en fødselsdagsgave, og du ved jo nok, at jeg godt kunne tænke mig sådan en der, og du ved, at den skal være grøn og sådan. Ja, sagde Torleifs mor. Jeg ved godt, hvad du ønsker dig. Men nu må vi se. Hey, han havde det, når hun sagde sådan. Men sidste år, der var han simpelthen så nysgerrig, så han havde lægt rundt i hele huset for at finde gave. Og til sidst havde han fundet en lille bitte gave, og han var simpelthen så skuffet. Så nu ville han i hvert fald sikre sig, at det var ikke nogen lille bitte gave i år. Så nu ville han gå i gang med at lede efter gaven igen. Og han havde lovet højt og heldigt sin mor, at han i hvert fald ikke skulle lede efter gaven, men han kom til at huske fingrene. Og det betyder, at man lyver en lille smule også. Jeg lover, at jeg ikke leder efter gaven. Og så gjorde han så. Og det gjorde han alligevel. Han ledte ude i køkkenet, for han vidste, hun havde en hemmelig skuffe. Nogle gange der, hvor man har slik, så kiggede han ned i skuffen. Og heldigvis lå den ikke der, for det var en meget lille skuffe, de havde slik i. Og der var ikke nogen gave, så det var i hvert fald ikke nogen lille gave. Så gik han ud i stuen. Han kiggede rundt i bogreolerne, om der måske var noget bag ved bøgerne, men der var ingenting. Og han kiggede ud på badeværelset. Og så, og der var andre steder i hele huset, han kiggede. Bare over det hele. Han kunne ikke finde nogen gave. Hvor kunne det være? Ja, så havde han havde set hans far bare en stor kasse ind. En kæmpe stor kasse. Det var måske det, fordi han var puttet, og så havde han lige set hans far. Og det var smadret flot. Nej, ikke lige nu. Og så havde hans far båret den ind, og han vidste, at hans far havde gemt det. Så det må være et stort sted. Men det var noget med, at hans far havde gået i soveværelset. Tænkte han. I soveværelset. Så om aftenen, der var kun 2 dage til hans fødselsdag nu. Så da han kunne høre, at hans mor og far gik i seng, så tænkte Torleif, at måske kunne han jo bare lige kigge, mens de sov, så kunne han lige liste ind i soveværelset og kigge lidt i skabene. Måske opdagede de slet ikke, at han havde fundet en gave, hvis han lå det inde overhovedet. Så da der var helt stille i huset, så Torleif, han steg ud af sengen og lagde sin dyne på gulvet, og så læste han ellers ud i gangen. Hvor var det altså bare spændende. Og han åbnede døren. Og så, han åbnede døren. Og så kravlede han ind i soveværelset, og han kunne se noget, der var grønt. Ja, det var ikke noget, der sagde noget. Han lagde sig ned på knæ. Og han kunne høre, at hans mor og far, de sov, fordi altså hans mor sagde godt nok, at hun ikke snorkede, men det gjorde hun. Hun snorkede sådan her. Det lød lidt sjovt, og hans far snorkede sådan der. Nej, hvor er det helt vildt højt. Og det kunne han jo høre, de sov. Så nu skulle han bare være lidt stille. Han løftede de her dyner, og så kiggede. Nej, den skinnede. Nej, hvor var det en flot gave. Måske skulle han bare lige trække den lidt ud, bare lige for at se helt, og være helt sikker på, at det var en stor gave. Så forsigtigt trak han gaven ud fra under sengen. Han kunne se ud af ganglyset. Nej, hvor var det en stor gave. Den var kæmpe stor. Måske skulle han tage den helt ud i gangen. Bare lige sådan for at se papiret rigtig godt. Så han tog gaven, og så trak han den ud i gangen. Hans mor og far sagde ikke noget. Han lagde den ud i gangen, og så lukkede han forsigtigt døren ind til hans mor og far. Nej, hvor var den flot. Måske skulle han lige sikre sig, at det nu var
også var det, han ønskede sig. Måske skulle han bare lige åbne en lille for at se, om det nu var det. Han ønskede sig, at det var jo en fjernstyret bil, og den skulle jo være grøn. Han åbnede forsigtigt papiret. Han var meget omhyggelig. Åbnede først en hjørne. Han kunne ikke rigtig se noget. Det var det, han kunne ikke rigtig se. Han blev nødt til at åbne lidt mere. Og ved du hvad? Før han vidste af det, så havde han taget hele papiret i pakken. Og nu stod han og kiggede. Han stod og kiggede på en rigtig flot fjernstyret bil spillet af den. Nej, hvor var den flot. Det var lige det, han ønskede. Måske var det slet ikke det, der var inde i. Måske var det bare snyd. Måske var der en dukke inde i. Det ville jo være rigtig eller tøj. Han blev nødt til at prøve at åbne den helt, ikke? Bare lige for at være sikker. Så tog han en. Han tog lige og så tog han klister på. Og så åbnede han. Han åbnede. Og nu kan han se. Hvad var det? Det var lige. Det var jo en fjernstyret bil. Men måske skulle han også lige tjekke, om den kunne køre. Ej, kunne han lukke hans fødselsdag nu? Men det gjorde jo ikke noget. Hvis nu han pakkede den sammen igen, så var der ikke nogen, der opdagede noget, vel? Men han skulle lige tjekke, så han var helt henne og finde nogle batterier. Han vidste, der var batterier i fjernbetjeningerne inde ved hans mors og fars fjernbetjening til fjernsynet, ikke? Så dem hentede han, og der var også nogle til videoen og sådan noget. Og dem puttede han i. Og så begyndte det hele at lyse. Bilen, den var jo grøn. Det var total yndlingsfarve. Og den lyste med flotte forlygter og det hele. Det var bare kanonflot. Og baglygter havde den også. Wow, og et lyn på siden og et lyn på den anden side. Nu stod han med den. Måske skulle han lige køre den lidt rundt i stuen. Lige en lille tur rundt i møblerne. Han tog den frem. Det var faktisk ret tungt. Han tog den, og så løb han ud af æsken, og så stillede han. Hvor var den fin. Og så stillede han sig parat. Og så kørte han. Han susede ind igennem alle stole. Og i bordet. Bum, sagde det. Nej. Var der nogen, der vågnede? Nej, det var der ikke. Og så kørte han rundt i hele stuen en gang til. Sjung, sjung, sjung. Han blev meget bedre til at køre med den. Sjung, sjung, sjung. Ud og ind igennem alt. Kørte bare enormt godt. Det er bare lige sådan. Og ved du hvad? Og så kunne han se, der var et billede. Et billede af bilen, der kunne køre over en rampe. Måske skulle han lige bygge sådan en smart rampe, for lige at tjekke, om den kunne suse hen over sådan en rampe også. Og han vidste, at hans mor var sådan en flot leksikon, og det kunne være en rigtig fed rampe, ikke også? Og så hentede han en masse bøger, og stillede dem ud i gangen hen, og det blev en høj rampe. Og det blev en rigtig, rigtig flot rampe. Nøj, så stillede han bilen helt foran. Den skulle have tilløb til, helt ude for enden af rammen. Ude i gangen, lige ude foran hans mors og fars soveværelsesvindue, eller dør. Er I klar, tænker jeg? Ja. 1, 2, 3, og så kom den! Og den fløj så langt, så den ballede lige ind i hans mors og fars soveværelsesdør, og lige ind i sengen til hans mor og far. Nej, hvor blev de forskrækket. Torleifs mor, hun stod og hoppede op i sengen. Der er rømme i sengen! Og hans far, han var helt kåret. Stod han og sagde, han vidste slet ikke, hvad han skulle sige. De var godt nok sure, da de opdagede, at det var en fjernstyret bil midt i sengen. Godt nok tro. Nej, hvor fik Torleif ret meget skæld ud. Det må jeg nok sige. Han kom lige på hovedsengen. Sådan lige på hovedsengen. Nej, nu var hans morfar sur. Ja, og måske får du slet ikke nogen fødselsdagsgave, sagde hans morfar. Nej! Nu var jo slet ikke med vilje, at vi jo bare pakke den sammen igen, og nu var der slet ikke. Nej, hvor var han ked af det, Torleif. Og næste morgen. Så kom Østerland. Det var jo frygteligt. Næste morgen. Der var ikke nogen, der lige kom
ind og sagde godmorgen til mig. Han kom ud i køkkenet. Hans mor så helt sur ud. Nå. Han fik sin morgenmad. Hvor der kun én dag tilbage. Så han sov en gang til. Og så var det jo hans fødselsdag. Nej. Mor, han turde næsten ikke spørge. Er det sådan? Nu må vi se. Så hans mor bare, nej. Han kunne slet ikke falde i søvn om aftenen, selvom det var jo snart hans fødselsdag. Hans mor og far så stadigvæk sure ud, da han kom hjem fra skole. Nu må vi se, sagde hans mor bare, inden han skulle sove. Kan du sove godt? Ja, og næste morgen, så vågnede han op. Han kunne høre nogen, der rumsterede ude i gangen. Nej, nu kom de der munde ikke ind og skældte ham ud en gang til. Og så kunne han høre, der var nogen, der begyndte at synge. I dag er det Torlars fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hurra, hurra, Og så kom han ud. Og så havde de en stor gave med til ham. Hvad var der inde i pakken? Heldigvis fik han sin fjernstyrede bil, men han lovede højt og heldigt, at han aldrig nogensinde ville lede efter gaver med. Se, det var en god historie, hva'? Jamen,